Hej, jeg er Mikkel og Nikolaj. På lørdag er der UFC on Fox, og der er et par spændende kampe på programmet. Hovedkampen er Benson Henderson mod Gilbert Melendez. Hvad har jeg at sige til det? Jamen, Gilbert Melendez siger du til mig. Jeg har faktisk ikke set så meget med ham her det sidste par år, men du siger til mig, at han er bryder. God bryder, ikke? Og hans første kamp i UFC kommer fra Strikeforce. Strikeforce lightweight champ. Har været det igennem rigtig lang tid. Mange mener, han er den bedste lightweight i verden. Det får vi jo at se på lørdag, om han er. Men det mener vi ikke, kan man sige. Jeg tror på Benson Henderson i den kamp. Jeg synes, han udvikler sig fra kamp til kamp. Og, Ja, men lige præcis. Benson Henderson, han er både hurtig, han er stærk. Han kan lave nedtagninger, han kan sparke. Mere atletisk, han kan bokse. Han kan bryde, han har en ekstrem cardio, præcis. Og så er han også utrolig stor i den vægtklasse. Ja. Jeg tror, han kommer til at se lidt større end Gilbert Melendez. Jeg synes, Gilbert Melendez, han går også, altså han er også god på cardio, men nogle af hans seneste kampe, blandt andet mod Josh Thompson for et års tid siden, der synes jeg, han gasser lidt til sidst. Det ser der bare aldrig Benson Henderson gør. Og så, så stand-up-mæssigt, der er han flere tangenter at spille på, ikke? Og der synes jeg, at Gilbert Melendez, han er mest kun sådan en puncher. Hvor at, han kan sgu det hele. Ja. Så den er min holdning, Benson Henderson. Så den giver I til Benson Henderson? Ja, spil på Benson. Den det vil også være den mest sikre. Tror I, kampen den går tiden ud? Det kunne den godt gøre. Ja. Jeg kan ikke rigtig se ham afslutte Gilbert Melendez, men... Ja. Decision. Ja, decision. Det tror jeg også, den bliver. Decision, ja. Okay. Det lyder fint. Så er der en anden spændende kamp på kortet. Det er spændende Nate Diaz mod Josh Thompson. Og den kamp er jo faktisk lidt sjov, fordi at de begge to kommer med et nederlag i bagagen mod hver især de to, som er i main event. Det stævner også. Nate Diaz, han kommer med nederlag til Benson Henderson i december, mener det var. Og Josh Thompson har jo ikke kæmpet siden maj sidste år, hvor det var mod Gilbert Melendez, men mange mener faktisk, at han vandt den kamp. Der kan man måske tælle lidt om ringrust. Det var et år siden, han kæmpede sidst på grund af de problemer med Strikeforce ved at lukke. Så han har jo ikke kæmpet siden maj sidste år. Ja. Man kan sige, hvis man skulle ridse nogle af deres stærke sider op, så Nate Diaz, han er nærmest umulig at afslutte. Præcis. Og har en jerncardio, god boksning og rigtig stærk guldkamp, sort bælte under... Arbejder mest for bunden, kan man sige, ikke? Ja, arbejder mest for bunden. Josh Thompson, han har helt klart bedste nedtagninger, bedre spark, hænderne, boksemæssigt tror jeg, den er god til altså Nate Diaz. Den er svær faktisk, den der er rigtig svær. Altså, jeg tror, jeg vil sige Nate. Ja, det vil jeg også men sige. Den er, men altså, hvis han kan finde ud af at kontrollere ham, Josh Thompson fra toppen, jeg tror bare, Nate, han har fået god jiu-jitsu og god til at komme op igen. Altså, jeg tror, vi siger Nate. Den er farlig, ja. Men jeg tror, vi siger Nate Diaz. Okay. Nate Diaz på decision. Nate Diaz på decision, eller TKO. Ja, på han kører ham træt og... Og så udbokser ham, ikke? Udbokser ham. Okay. Skal vi sige Nate Diaz? Nate Diaz. Nate Diaz. TKO. Det lyder sgu fint. Ja. Så må jeg håbe, at der er et rigtig fedt odds på ham. Ja. Ja, men det var det. Ja. Jamen, så er der ikke så meget andet at sige, end husk at spille sikkert. Også på mobilen.